Ja, og her står som Lasse Holm Hansen. Lasse, hvad siger du til banefaciliteterne? Ja, altså for det første så er modden, den er jo alt for blød, så når man prøver at lave noget, så flyver man jo bare rundt over det hele. Det er fuldstændig ukontrolleret, og vores træner J.E., som står dernede og råber os alle sammen, han er også bare, jamen han kan jo ikke gøre det selv, altså. Han kan ikke finde ud af noget, så egentlig så tvinger han os bare til en masse hårdt arbejde. Lasse Holm Hansen, er det her en dårlig undskyldning? Nej, det er det bestemt ikke. Du så jo selv de 3 andre spasser, der ikke kunne eller medmennesker, der ikke kunne finde ud af det, men altså, jeg ved sgu ikke lige, hvad der sker. Det er den der modde der i dag, det er sgu ikke godt nok, den her track der. Så tabte bukserne. Ja, og vi siger tilbage til studiet. Fede Kærgaard. Ja, jeg siger saldo saldo, hvad siger du så? Ikke noget problem. Random, stille og roligt. Yden, hvis jeg siger saldo saldo, hvad siger du så? Fik fjes. Hvis jeg siger sønderjysk, hvad siger du så? Hvis jeg siger Vejle, hvad så? Bøsserøv.